Hallo allesammen og hjertelig velkommen til den her video. Den her dag skal jeg så hjem ved Marusha! Og Marusha har to bittesmå, mega søde hunde. Og det er en dreng og en pige, og de er kærester. Der er sket noget helt sindssygt. Den ene hund er i gang med at bide. Men det her, det er simpelthen den anden hund, som er faren. Leon! Vanessa, som er moren, ligger inde ved dens valpe. Jeg ved godt, der godt nok ikke kommet så mange clips af valpene, men jeg kommer til at filme meget mere af dem senere i dag. Men nu er vi ude og gå med lille Leon, og der, den tisser på en virkelig underlig måde. Der er vi på udflugt, og I skal se ham tisse. Den står på sådan hænder. Jeg ved ikke, om hun tisser lige om lidt. Nu siger jeg sådan en gang til lige om lidt. Den er jo en dreng, så den gør sådan der, og så når den så har gjort det så, sådan på hænder og lige går lidt ud. Det er mega underligt. En gang så jeg sådan en pomeranian hund, der godt kunne stå på hænder og gå på fødderne. Så tænkte jeg, skal jeg ikke lære min hund det? Og så prøvede jeg så, men så endte det bare med, at han hele tiden står på hænder, imens han tisser. Det så er vi lige kommet hjem fra gåturen. Mig og Marusha, vi har været Kvickly, og så har vi købt alt muligt. Sådan bubblegum og... Altså tyggegummi og kiks og babymad, fordi det tænkte vi da, vi skulle testteste. Altså, hallo. Hallo. Ambitionen jo bare sjov. Det må være æble og jordbær, hvis jeg kigger mig frem på billedet. Apple og jord. Åh, prøv lige at se det. Hvad er det her? Jeg tror, jeg giver den en 5'er. Jeg tror, jeg giver den en 2'er. Men jeg har simpelthen også købt den her, som jeg har prøvet før, som jeg godt kunne lide. Det er med yoghurt. Med banan og jordbær. Så må vi lige se, om det ser lidt bedre ud. Den er bedre. Jo. Nej. Jo. Den er bedre end den her. Jeg kan bedre den her. Hvad giver du til den her? Den her gav jeg en 2, og den her giver jeg en 5'er. En 1'er. Oh my. Forstår jeg det ikke mere. Det var bare lige hurtigt en del af vloggen, så så har vi købt en 1,5 liters cola. Faktisk 2 liter. 2 liter cola. Og så har vi købt dem her med det der sour cream ting på. Og så har vi købt bubblegum, sour cream og onion chips. Kender I det? Det bliver min far altid sur over, når jeg hele tiden åbner hele pakken sådan her. Dem her fra 1 til 10, dem giver jeg i hvert fald en 100. Og Marusha, hun er simpelthen så underlig. At hun vælger simpelthen at åbne den her også nu, så den kan vi også teste mig. Folk synes, det er virkelig kedeligt, men synes, jeg ved ikke, hvad jeg skal filme. Cheers, Marusha. Og Leon vil simpelthen gerne ud til os. Er jeg jo klar? Prøv at høre døren. Marusha, hvorfor prutter du? Det er da ikke mig. Leon, du må ikke prutte så meget. Ej, nu igen, Leon. Men han er bare stresset. Han elsker bolde. Han plejer altid at være helt... Kuku. Men nu er han sådan helt Ja, fordi han vil gerne se babyen, men moren giver ham ikke lov til det, så derfor har han ovenpå. Han plejer aldrig at være så sved. Altså sådan har han seriøst gået rundt hele den. Ja, så status er, at mig og Marusha, vi sidder og ser fjernsyn og spiser de her mega lækre snacks. Og vi keder os lidt, så og det er også kedeligt i vloggen, fordi det er meningen, at det handler om hundene. Men den er lidt sur lige nu, fordi at den skal passe på sine unger. Så derfor har vi fået sådan en her brownie-opskrift. Den skal vi simpelthen lave, så der sker lidt mere i vloggen. Mig og Marusha i køkkenet, jeg ved ikke, om I har set den før, hvor Marusha hun står med en pande, og så går hun rundt med røg og nu skal jeg gå hen. Allerede dejen er klar, så er der noget vand eller noget i. Jeg ved det ikke. Og hvis folk ikke ved, hvad brownies er, så kan jeg ikke forklare det. Det er sådan nogle kager, der smager af brownie. Kan jeg godt lide det? Det tror jeg. Det mener jeg. Hvorfor står det på tysk? Okay, vi finder lige hurtigt ud af, hvad vi skal gøre, og så vender vi tilbage. Vi har lige hurtigt spurgt Marushas forældre. Tag det her op i en skål, og så skal jeg 3 æg i, og 50 milliliter. Var det 15? 50 milliliter vand, og så 100 milliliter olie. Hun er i gang med at finde nogle kæmpe skåler. Når man har lavet dejen, så skal man have den her i, og så skal den i ovnen. Jeg ved ikke lige, hvor meget den skal have. Okay, efter 5 timer, så har vi endelig fået en... fundet en skål, som er brugt. Okay. Mig og Marusha er virkelig gode.
at det er lidt for meget chokolade. Tror jeg. Nå, hvad så? Vi ses lige, når vi har taget vand i, fordi så kommer den her video til at tage 3 timer. Nu har vi taget vand i, og dejen den ser lidt klamstabisk ud. Og nu skal der olie i. Du. Skal vi bare have den i? Nej. Den her ting, den røg lige af. Nu er det nu. Oh my god, det ser ikke fint. Altså, jeg kan ikke læse på tysk. Jeg tror i hvert fald, det er det, man skal gøre. Jeg kan bare gøre det her uden nogen problemer. Ja. Uden der er røg i køkkenet. Alle sammen ved nok godt, at mig og Moshe ikke er særlig gode kagemester. Men vi fik sådan noget her krømmel med, og vi tror bare, vi skal tage det på nu. Altså, jeg tror ikke... Hvad er det værste, der kan ske? Altså, jeg tror ikke, statsministeren kommer og siger, ej, I puttede krømmel på for tidligt. Og hun er bare klumper kaninlort på. Ånden er tændt, hendes mor kom lige ind og hjalp, fordi at vi kan tydeligvis ikke finde ud af det. Så om lidt skal den her ind i ovnen, og så skal den være i hvor lang tid? En halv time? Lad mig lige læse tysk. Nej, okay. Men der står noget der med ovnen. Is bin cool, bist du cool? Ja, ja logo, ja. Dit var 40 mini. 14. Så nu skal vi til at lave juice. Hvad har du lavet? Hvad har du lavet, lille skat? Hvad har du lavet? Jeg har lavet min bluse. Nej, det er chokolade. Jeg ved ikke, om I kan se det, men ja. Så vi skal lave juice med sådan en presser. Så mor. Så det, nu ser det også bare meget pænere ud, ikke? Vi har fundet den her presser, og så har vi fundet nogle æbler, de er derovre. Vi står her. Mit kamera løber meget snart død. Vi får skaffet en oplader. Marusha, du skal lige smage sådan et bær. Ej, jeg ved ikke engang, om det er skynd dig. Det er sådan et bær. Ej, Leon! Holy s***! Vi har bare helt glemt det her. Leon er der. Så er mig og Marusha kommet hjem fra gåturen, og nu skal vi til at holde hundevandene. Men jeg har kun 4% på, så det er også nu, vi afslutter. Men tusind tak, fordi I så med i den her video. Vi ses i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Mamma!